give me just a little smile. We got a message for you. Om 5 minutter, der samles vi lige her. Ikke også? Nå, de er færdige med det nummer der. Let the good vibes get a lot stronger. Ja, wir können. So ein Sonderwillkommen zu unser unbedingt beste und größte Geschäftspartner. This is a very important event and another milestone for the company Helms. Byggefirmaet Scandivent har i det her projekt lavet firmaets største sats nogensinde. Vi har så i Helms MT-center efterfølgende også lavet det største lejemål med Scandivent. Så det er et sats hele vejen igennem. Og det er jo godt at vide, at vi er flere om at have ambitioner om at tiltrække flere virksomheder her til Ringsted Kommune. Give me just a little smile. That's all I ask of you. Is that too much? Give me just a little smile. We got a message for you.